Og velkommen til Brøndby Masterclass Elite Camp 2021. Har I glædet jer? Ja! Fedt. Så fodbold, det er jo også glæde. Det er en masse følelser. Og det er også en masse oplevelser. Det skal også være et bevidst valg for en selv, hvis man vil noget med sin fodbold. Det er ikke så vigtigt, hvad det er. Man skal bare have et eller andet, man er bedst til, der gør en speciel. Der er nogen, der vokser rigtig meget, så er nogen, der vokser lidt mindre meget. Det skal vi hjælpe jer med, hvordan vi håndterer. Bevare glæden ved at spille, og man skal altid sætte pris på det fællesskab, som man er en stor del af. Og det der med at drømme stort, det er vigtigt. Og det er vigtigt, at man tror på, at det kan lade sig gøre. Og tusind tak for den gang. Vi ses næste år.